Sådan der. Prøv lige at sige noget. Ja, det er en prøve. Hvordan, ja, hvordan lyder det? Ja, forløbet er gået godt med prøven. Godt. Så det, ja. Det er fint. Ja. Velkommen til Mennesker og Tro. Velkommen her i Skurvognen, hvor jeg i dag har fået besøg af en af tidens store kunstmalere, nemlig Arne Haugen Sørensen. Han har til vores held her i eftermiddag taget fri fra ophængning af billeder ude i Videbæk, hvor der den 9. september åbnes et Arne Haugen Sørensen Museum. Vi skal tale om kunst, livspejlemærker og kristentro. Velkommen, Arne Haugen Sørensen. Arne Haugen Sørensen, her omkring, der ligger der bøger med mange billeder. Dine billeder er figurative, men ikke naturalistiske. Der er mennesker med stor intensitet i lysende, ja, man kan vel sige pastelfarver. Ja, det var mere i gamle dage, der er kommet lidt mere styrke på farverne. Så er det mere styrke, men det er nogle intense farver, ja, og med og sådan lidt lysende og sådan. Ja. Billederne virker på mange måder eksperimenterende, måske grænseafprøvende, men samtidig er der også sådan en grundtone af intensitet og måske også alvor i mange af dine billeder. Det er som om, de ønsker at fastholde et øjeblik af dybde og intensitet. Alt det her for at give nogle ord på billederne til de lyttere, der ikke kender dem. Ja. Du er fra 32, og dermed så er du barn af 2. verdenskrig. Ja. Og jeg tænker, den grundtone, som jeg har forsøgt at beskrive i dine billeder, er der nogle klange, som går helt tilbage til barndommen i det? Det er der helt sikkert. For det første min barndom, der var jeg... jeg og min bror, som jeg senere blev billedet over, vi var vokset op i sådan et ret udsat situation. Vi var alene med vores mor, som arbejdede som en hest for at holde skindet på næsen. Så vi hele tiden havde den der fornemmelse, at vi var meget udsatte, og hun havde det så, mest af alt, kan man så sige, og den smittede over for os. Men det er jo på en måde ikke så, måske det, vi skal begynde. Vi skal måske begynde med krigen, fordi det var jo under krigen. Og så selve der, krigen, og selvom vi var små børn, så oplevede vi alligevel den der truende stemning, der var. Vi blev jaget ud af skolen, og jeg kan huske, sådan der var krigsfanger på vores skole, og... men det er ikke så meget det, altså selvfølgelig efter krigen, da vi hørte, hvad der var foregået i de tyske koncentrationslejre for eksempel, det her påvirket mig kolossalt. Ja. Hvordan var det, da du mødte, hvad skal du sige, krigens rejser, kiggende tilbage på det, hvad det egentlig var, der foregået, hvordan? Jamen, det var nærmest, at det kan lade sig gøre. Altså, den der usigelige ondskab og organiseret modbydelighed, det tager jo hele, hvad skal man sige, grundlaget væk under fødderne på dig. Mm. Det liv, du normalt skulle have levet sådan i tryghed og håbefuldhed, det blev trukket væk under fødderne. Du opdagede, at det her, det hænger i en meget tynd tråd. Også på grund af den såkaldte kolde krig, hvor atomtruslen lå over os dengang. Ja. Og jeg kan huske, at da jeg først begyndte at tegne med, jeg prøvede jo, jeg ved ikke, hvor meget vi skal gå ind i det, men jeg forsøgte jo at leve det normale liv. Altså, det vil sige, at jeg skulle have et job og så videre. Det gik. Jeg kunne ikke forlige mig med, at det skulle være meningen med livet, det der med, at man gik på arbejde hver dag, og så gik man hjem og hentede en madpakke, og så næste dag gik man i gang igen. Så det var sådan set et forsøg igennem mange år på at tillempe mig, men det, jeg kunne ikke. Jeg prøvede. Hmm. Så opdagede jeg pludselig, ikke pludselig, men det gik op for mig, at jeg var måske nok lidt anderledes. Jeg var kunstner faktisk, fordi det var hele mit liv gik ud på ligesom at opleve livet og ligesom erkende, hvad det var, der skete omkring mig. Ikke bare at acceptere den sandhed, man fik stukket ud i skolen. Mødte den der, hvad skal vi sige, erkendende
unge mand, mødte det sind så ja, på en måde traumet fra 2. verdenskrig? Eller? Det var en del, blev en del af mig. Ja. Så en anden skældsættende ting, som sikkert vil interessere dig, det er, at jeg kom ind i FDF. Og der mødte jeg så kristendommen. Og det skræmte nærmest livet af mig, fordi indtil da havde jeg jo nok levet i en, ja, i en usikker situation, men altså her, det var jo chokerende for mig, det der med synden og døden og alt det der. Jeg kunne ikke holde det ud. Blev du bange for kristendommen? Det skræmte mig, det gjorde mig uhyggeligt til mode, latterligt udtryk, men altså det skræmte mig simpelthen. Og jeg blev urolig, og jeg tror, man i dag vil kalde det angst. Jeg havde en periode der, hvor jeg var meget bange for at gå i seng om natten, og jeg kan huske en anden ting, som sådan set fortæller meget godt om min opvækst. Min mor, som ikke anede, hvad man stillede op med sådan en dreng der, der var så ud til at have det rigtig skidt, men hun tog mig med i hånden, og så gik vi op på Amagerbrogade, og så købte hun noget smørbrød til mig. Ja. Et stykke med roastbeef, det skulle kurere det. Ja, det gik ro i maven. Ja. Men det var jo selvfølgelig ikke nok. Men Arne Haugen Sørensen, da du så begynder dit virke som kunstner, så er det altså ikke kristendommens, hvad skal vi sige, udtryk, du i begyndelsen tager fat i, fordi det, altså, nej, der er for meget uro omkring det måske, eller... Jo, jeg faktisk brugte jeg kristendommen, men altså sarkastisk og ironisk. Jeg lavede nogle ironiske raderinger af Jesus, sådan lidt latterligt gør det der, fordi det var jo sådan i tiden, så man gjorde det. Senere har det jo altså åbenbart ligget og modnet i mig, de her ting. Ja. Så jeg pludselig så kom de op indefra på en anden måde. Samtidig må jeg så sige, at jeg opfatter alt det der med kristendommen som en slags byggeklodser for at overhovedet bygge et slags billede, man kan være i. Altså fordi man altså nogle vægge, lad mig sige det sådan, nogle mure omkring mig, hvor man kan føle sig tryg, fordi det store hul, der omgiver os. Det er jo lidt skræmmende, specielt om natten, når man sætter sig ud og kigger på stjernehimlen. Ja, det kan man godt sige. Men altså, som ung, der var det ikke nogle solide mure, hvis du brugte stenene fra kristendommen. Nej, det var ikke solide mure, men det var blot altså noget, der skulle stoppe udsigten, kan man sige, som er midlertidigt. Altså, jeg mener stadigvæk, at de der historier, som jeg stadigvæk bruger i min maleri, er udtryk for en almen menneskelig forsøg på at finde en forklaring på det her besynderlige liv, man har fået stukket ud. Ikke? Det er jo ikke til at fatte. Men Arne Haugen Sørensen, hvis jeg nu bladrer i en af de her bøger, der er jo skrevet mange bøger om dig, med billeder, den her Lise Godfredsen, med billeder fra de tidlige tid, så er det jo ikke, det er jo ikke de religiøse motiver, der sådan ligesom præger det så meget som senere hen, men det er jo altså, i sådan et billede som det her, er der jo en, der er næsten en kamp i det. Ja, det er dramatikken i det. Ja. Og det lyder frygteligt banalt, altså det onde og det gode, ikke, der kæmper sammen. Ikke? Det, man kan også godt sige, men hvis man siger, det er altid to figurer, der kæmper sammen. Men i virkeligheden så opfatter jeg det som én figur. Altså både Sankt Georg og dragen, der er én figur. Det var to sider af samme sag, kan man sige. Og der kommer kristendom jo ind, hvor man har den der fristelsen og synden og alle de der ting, som er lidt uforståelige i vores dage, men altså som alligevel, man kan godt, når man tænker lidt over det, så opdager man dem. Altså for eksempel har jeg opdaget det her på mine gamle dage, synd, altså begrebet synd, altså det der med, at man har brug for tilgivelse. Det er noget, der først er dukket op her på det sidste. Okay, jeg har vendet mig til at leve med den der... Fordi jeg føler simpelthen, at jeg har levet mit liv, som jeg kunne. Og jeg så har...
ikke, det ikke lykkedes mig så godt, så det må jeg jo finde mig i. Du blev jo i din yngre år del af sådan kunstnermiljøet i Paris. Ja. Altså hvordan var det? Hvordan var det i at være en del af det pulserende parisiske kunstnermiljø? Ja, det var jo meget spændende selvfølgelig, og meget... Man følte, at man var en del af noget rigtig spændende, der var ved at ske. Men det var ved at ske dengang, det var jo faktisk desværre efterværende af noget, der var sket. Mm. Så en lidt underlig ting var det. Hvad tænker du på, hvordan efterværende var? Jo, altså pludselig så var hele det der med Paris og filmmiljø, som var spændende. Jeg kunne slet ikke forestille mig, at det var noget, der sluttede. Mm. Og det var bare energi og... Ja. Og lyst til erkendelse, det var spændende, og alle mulige mennesker fra alle mulige verdensdele mødtes der. De gik på opdagelse i livet. Ja, og det var rigtig spændende, og selv byen var jo også virkelig utrolig, når man kom fra København og fra Amager, hvor jeg kom fra. Og altså, det var en stor opdagelsesrejse, alting, ikke? Kunsten, ja. Maden, det hele, altså storheden i det. Målestokken, ja, det hele var meget, meget, meget større. Ja. På en måde, så synes jeg, at det var det, der frigjorde mig. Pludselig så kunne jeg mærke, at eller gik det op for mig, at verden var virkelig meget stor. Hmm. Og at der var lavet kolossale ting. Ikke? Altså, der var tænkt tanker. Hmm. Der var tænkt store tanker. Og gjort store ting. Og ja... Hvordan mødte du så med dit talent den erkendelse? Altså det, at du var midt i noget, hvor der blev tænkt store tanker og blev... Altså, jamen, jeg var bare en del af det. Ja. Jeg var bare en del af det bevægelse. Ja. Så var det, og den tid har så varet meget lang tid. Det var en ironisk tid. Ja. Altså, når du taler om troen i livet, så kan man sige, at troen dengang, det var ironi. Det var, man gjorde nar af alt, hvad der sådan lignede noget, der stillede sig op. Det blev pillet ned og gjort til grin. Ikke? Det var sådan set... Og det har jeg, kan man sige, gjort oprør imod, når jeg nu ser tilbage. Fordi alle mine jævnaldrende, de malede ironiske billeder. Det gjorde jeg startede selv. Ja. Enten ironiske eller skræmte billeder. Du husker sikkert, at der var sådan sorte kunst i Danmark med Svend Vig og alle de der mennesker, der lavede folk, der sad og var frygtelig bange. De havde det virkelig skidt. Og der var det for mig, så altså, pludselig gik det op for mig, at det ville jeg ikke være med til mere. Fordi jeg ville hellere op på bagbenen og prøve på at leve, og derfor tog jeg til Paris også, og derfor har jeg, altså sådan det hele mit liv, har jeg sprunget ud og gjort ting, som måske andre mennesker ikke ville have gjort, men fordi jeg var sådan lidt desperat. Anna Haugesson, hvad var det ligesom, der så vendte, hvad skal vi sige, blikket endnu mere ind imod troens verden, væk fra det ironiske, og ind i den der jo helt tydelige fordybelsesproces, som du har været i mange år? Det gik op for mig, at jeg havde i mange år havde stået der på sidelinjen og rakt tunge af folk. Mm. Og det var så det, vi havde gjort. Det var det, kunsten gjorde. Det var fuldkommen latterligt. Det gik op for mig pludselig i al sin dumhed. Og så besluttede jeg mig, at jeg ville prøve på at komme ind i de tanker, som var tænkt før mig. De store tanker, altså der kom kristendom ind som en naturlig ting. Jeg vil prøve at gå ind i det, tage det alvorligt og undersøge det. Fordi det var ikke noget, man bare kunne gøre nej af. Det var virkelig en meget, meget dum ting at gøre. Og så gik jeg ind i det der og undersøgte det, læste Bibelen. Nu lyder det, som om jeg var meget bibelkyndig, men jeg gik altså ind i det. Og så skete der det. Besynderligt, at teksten begyndte at arbejde i mig. Hvordan det? Ja, altså, der åbnede sig lag i den tekst. Det var ikke bare den historie, der det drejede sig om. Pludselig kunne man se, det var ligesom om, jeg gik ind i mit eget indre, og opdagede, altså,
de der historier fra Bibelen. Ja. De drejer sig om, de drejer sig jo om noget meget centralt, alle sammen. Ja. Så det var ligesom, om jeg gik med en lille lygte ind i mørket. Ind i dit eget mørke? Ind i mit eget mørke. Og helt, og samtidig, hvor det var lidt skræmmende at gå også. Men der opdagede jeg, så sad jeg så ting derinde, som jeg kunne genkende, og som jeg kunne bruge. Var det også en ting, der var med til så at reflektere, hvad skal vi sige, udgangspunktet for krigen, den der måske traumatiske oplevelse af, hvordan er det, vi mennesker er, og så videre? Ja, jo, det er klart, det var med i det. Men det er jo en del af mig, kan man sige. Ja, ja. Altså, det er jo ikke noget, der ligger uden for mig. Det er stadigvæk en del af mig. Jeg forstår det derfor, den der rejsel. Jeg har samtidig sådan, det er derfor, jeg laver det, de dobbelte ting. Jeg føler selv, at jeg er selv ondskaben. Mm. Det er en fristelse, en konstant fristelse til at kaste dig ud i ondskab og dumheden. Dumheden er også en fristelse. Et motiv, du har brugt mange gange, det er Abrahams offring af Isak. Hvorfor det? Hvordan kommer det ind i den indre rejse? Altså, jeg opfatter livet som, ja, hvad skal man sige, altså, det der med Abraham i lydighed til Gud ville ofre sin søn, ikke? Det i sig selv er en vanvittig tanke, men samtidig er det noget, han måtte gøre, ikke? Og så derfor er motivet, jeg elsker de der, ikke elsker de der, jeg kan bruge de motiver, hvor du altså fortaber dig, hvor det er så vanvittigt, at der er ingen vej tilbage. Det nytter ikke noget, du sidder og forklarer det med ord, fordi det er noget, der eksisterer. Noget, som man ikke kan forklare, men som eksisterer i dig, også selvom det er en vanvittig ting. Altså, jeg har senere, da jeg hørte Benjamin Britten's War Requiem, der var der en digter, der skrev teksten til det der, og han skrev, han talte om Abraham og Isak, og han sagde, Abraham, altså, hvad skal man sige, første verdenskrig, der offrede man Isak, der offrede man sine sønner. Og det gjorde også et stærkt indtryk på mig, fordi man kan måske sige, ja, ikke fordi jeg har ikke følt, at jeg har offret mine sønner, men offrer mig ikke hinanden. Altså, der sker noget. Men okay, motivet betyder et eller andet mærkeligt for mig. Ligesom mange andre motiver, jeg har fundet i Bibelen. Nu, det er det gamle testamente, det her. Det er det gamle testamente. Det er det gamle testamente. Ja, det gamle, grusomme testamente. Ja. Men nu ser vi så over på en Kristus, en af dine Kristus fremstillinger. Ja, det er jo det samme, kan man sige. Der, ikke? Det er Jesus, der hænger på kortet, og der er jo en ensomhed og en... Der må jeg nok sige, der er jeg måske nok ikke så kristen, som jeg burde være. Fordi hele den historie der med, at han er Guds søn, og han bliver offret til vores synders forladelse, det har jeg lidt svært ved at forstå. Men jeg må i hvert fald omdanne det i hovedet, for jeg kan sagtens forstå, men altså, at Gud skulle finde på sådan en frygtelig omvej for at frelse os til at ofre sin søn. Jeg synes, det er historien er for kompliceret. Rent kunstnerisk set, den burde have skåret nogle led af, synes jeg. Ja. Men Arne Haugen Sørensen, du har jo i dit den del af dit kunstneriske virke, som har med kristendommen at gøre, der har du ligesom de gamle ikontraditioner, en række sådan centrale motiver, som for dig er noget, du har fordybet dig i. Ikke? Det er jo ikke de samme som de gamle traditioner, men du har din række af centrale motiver. Og noget af det, som jeg har liggende her, nu kan det godt være, jeg ikke lige kan, det er det der Judas-kysset. Jo. Altså, ja. Judas-kysset. Det er også en arketype. Arketype, ja.
Og derfor er den jo nødvendig at behandle. Ja, jeg synes, det er fantastisk. Ja, den er fantastisk. Ja, det er den. Ja, det har jeg lavet mange eksemplarer, mange hvad skal man sige, versioner, hvor... For det er jo også igen en lidt absurd situation for stakkels Judas. Ja. Han havde jo en mission, han skulle jo gøre de der ting. Og så derfor, han fortjener lidt... lidt sympati. Ja, det synes jeg nok, han gør, Og det har han fra min side også. Men samtidig så bruger jeg en gang med en forfatter jeg til at bare bruge floskerne og lade ham skule ud til mig og gøre mig medskyldig. Ja, altså det synes jeg er meget sjovt. Han kigger ud på en, ikke? Og samtidig med han kører, så kigger han ud på dig og siger, det er ham der. Ja. Nu gør vi det. Det er os, der gør det. Det er os, der gør det. Vi er medskyldige, ikke? Ja. Og det er helt alt den der medskyldighed, jeg gerne vil. Ja, og der kommer kristendommen ind. Ja. At vi er medskyldige. Og det der med arvesynden, det er jo også en lidt ubegribelig ting for moderne mennesker. Men det begynder jo også sådan at få øjnene op for ganske langsomt, at der ligger altså et eller andet i os, men måske ikke det der med Adam og Eva og så videre, men der ligger... I hvert fald, hvis man ikke havde kristendom, så blev man nødt til at opfinde den. men Arne Haugen Sørensen, når du nu for eksempel laver sådan et billede af Judas kysset, og Judas kigger på, så er det jo et udtryk for, at det her billede vil noget. Det vil fortælle en historie, det vil fortælle en intensitet, men det vil også noget med mig som betragter. Ja. Og det synes jeg jo på en måde karakteriserer dine billeder. Altså, at du jo ikke... Du har jo sådan et... Altså, vil medinddrage os, ikke? Ja, også fordi jeg selv er inddraget i det, og så... Hvad er det, billedet gør ved vores religiøse fordybelse? Altså, hvad er det, billedet kan? Netop det, du siger, man er medskyldig, men pludselig kan man opdage, at man er en del af en arketypisk begivenhed. Altså, det er noget, der gentager sig. At vores liv er jo en gentagelse. Andre mennesker har jo oplevet det før os. Ja. Og vi gentager de samme ting og oplever de samme ting. Og derfor er det nødvendigt at give dem billeder, give de der oplevelser et fælles udtryk, som man kan genkende, som man ligesom kan spejle sig i. Mm. For man er jo alene i verden. Her har vi en fremstilling, altså... en altertavle, en triptykon fra Dalby Nederkirke, hvor Jesus hænger, og her på den ene side af de to sidefløje, der hænger de to røvere, men der er jo ensomhed hele vejen hen, altså omkring Jesus her, ikke? Ja, det er klart, Og så også det netop det der, han vender hovedet. Mm. Hovedet, det er det, man kalder et Janushoved, altså han ser den ene vej, og han ser den anden vej, det er lige foregår i tid. Og han siger først, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Og så siger han i samme åndedræt lidt efter, jeg giver min ånd i dine hænder og så videre, og så dør han. Hmm. Det er jo voldsomt. Ja. Altså det er vores situation, vores allesammens situation, kan man sige. Så det her spejler ikke bare historien på Jesus, det spejler også... Ja, det gør alle de motiver. Det er jo ikke alle motiver, jeg kan bruge i Bibelen. Det er motiver, som siger mig specielt noget, som jeg har taget op, ikke? Ja. Og det er blandt andet Isaks offer. Og så vender vi de to sidefløje, ikke? Altså der hvor de to røvere var. Vi har stadigvæk Jesus i midten, og så kommer så offringen, og så kommer så... Vandringsmanden, ja. Motiv, du har mange, så er det et fantastisk motiv. Ja, jeg forstår heller ikke, hvordan det opstod, men pludselig så jeg det for mig. Det er, kan man sige, det er et magisk øh,
nogle, ligesom man har et magisk ord, man kan bruge, og så åbner der sig nogle ting. Når jeg laver det der med staven, hovedet og armen, så er det ligesom, om der sker noget med mig. Ja. Jeg bliver elektrisk, når jeg ser det tegn. Det bliver til et tegn samtidig. Ja. Ikke? Fordi det er jo ikke noget naturalistisk billede, og det er delt i to. Jeg ved ikke, om vi kan forklare sig noget på i radioen. Men staven, armen og hovedet hænger sammen i farveholdningen. Og så er benene, at det er noget, de opfattes først senere. Ja. Det skal sådan opfattes i to etapper. Ja. Og det, jeg tror, det er det, der gør mig helt vild med det. Ja. Altså. Men er det også Arne Haugen Sørensen, der bevæger sig igennem verden og livet? Ja, men altså, nu er det jo sådan, at jeg er alderen værd, ikke? Altså, du er alle dine motiver på noget. Ja, og jeg er alle mennesker, og jeg er ikke nogen. Mm. Jeg er på vej. Altså, jeg har tænkt meget over det her på det sidste ting, og jeg er faktisk ikke engang en jæger. Jeg er selve jagten. Mm. Altså, det er jagten. Jeg søger noget, jeg leder efter noget, jeg har næsen i sporet konstant. Det er mit liv, det er at jage. Men ikke engang, jeg føler ikke mig selv som jægeren. Jeg er selve jagten. Og så opdager jeg ting, og dem fanger jeg i flugten. Jeg skal ligesom jage dem op. Jeg skal støve dem op, og så flagrer de op, og så fanger jeg dem. Og så, det er et billede. Jeg skal opdage det på den måde der, at det flagrer op, og så pludselig kan jeg se, og så fanger jeg det. Og så bliver den der magiske, når en gang imellem, når et billede bliver... Ja, nærværende, ikke? Nærværende, ja. Men det er kun fordi, jeg har fanget det i flugten. Og så senere kan man så sige, at så kan jeg bruge sådan en metode, som de her fortæller om her med vandringsmanden. Den hisser mig op, så kan jeg, så ligesom om jeg laver en shortcut til den der jagt. Ja. Ja. Men i det øjeblik, du har byttet, eller fangsten, øjeblikket, hvordan? Det er en stor lykke. Hvordan er det? Ja. Det er en stor lykke, altså ligesom et stort... En stor dum kat, der fanger en fugl. Ikke? Det er en stor lykke for dig. Sådan er det. Jeg tror, det er samme følelse. Men i processen med at male, er det så noget, der sker, sådan, når det sidste strøg er på plads, eller sker det undervejs? Hvordan omfanges det? Jeg vil ikke have... Nu kan jeg ikke bruge mig selv som noget stort, flot eksempel på malerkunsten, fordi jeg er en stor klovn til at male. Og jeg vil ikke male, starte på begyndelsen, så male pænt, og så bliver jeg færdig. Nej. Så jeg står og roder rundt i det, i håb om, at det skal komme udefra. Pludselig så skal det her bytte rejses op, og så skal jeg fange det. Men det skal komme udefra, det skal ikke være noget, jeg opfinder. Og jeg er godt klar over, at det her lyder fuldstændig vanvittigt, og det er sandsynligvis vanvittigt. Men jeg føler det virkelig, som om det kommer udefra. Og det er derfor, jeg får den her vanvittige tanke, at det er en form for bøn, det her. Det har jeg sagt flere gange. At det at male og beskæftige sig med kunst, det er en slags, jeg vil sige, ja, en slags bøn. Og så en gang imellem bliver det hørt. Mm. Og så lykkes det. Og så det er en velsignelse. Der igen bruger jeg bibelske begreber, som Jakobs kamp med englen, hvor du bliver ved med at kæmpe med englen, og du siger til englen, jeg slipper dig ikke før jeg får din velsignelse. Det er, de her historier er så dybsindige, så fantastiske. Ja, det er det. Så jeg kan bruge dem hver dag, altså selvom dagligdags begivenheder. Ikke? Så selvom man er en berømt kunstmaler med eget museum, om lidt ikke, så er det alligevel en jakobskamp. Det er en jakobskamp hver gang, ja. For også, men jeg gør det vanskeligt for mig selv også. Altså, det gør jeg med vilje. Jeg prøver på at lave sådan nogle... Benspænd. Ja, det skal... Fordi det er ikke mig, der laver det. Jeg vil ikke have, det er mig, der laver det. Det skal være noget uden... Jeg skal frelses. Igen, der kommer vi ind på nogle religiøse termer. Ja. Men hvad gør du så for at stille dig i situationen, hvor du ikke er frelst, men skal frelses? Jamen, det... Fordi man kunne godt forestille sig, altså...
eget museum og kendt. Kendt og så videre, jamen, så kan man jo godt hurtigt blive sige, jamen altså, det er noget, jeg kan det her, nu går jeg til den. Jamen, ikke? Sådan er det ikke med mig. Nej. Og nej, fordi hvert eneste billede, det er noget med at fortabe sig. Hmm. Jeg skal miste fodfæstet. Det er det første. Hvis jeg står på alle fire ben der og maler, så bliver det noget kedeligt noget. Mm. Og det synes jeg for øvrigt det meste af kunst, af maleri er. Man skal fortabe sig, og så skal man sådan lige det, man er ved at vælte, så bliver man reddet. Det er, og der kommer jeg, det er derfor, det bliver lidt religiøst det ja, her, ikke? Ja, ja. Ja. Og det er på den måde, religion kommer ind i. Det er ikke fordi, jeg specielt tror på genopstandelsen, som i mit eget slet ikke. Jeg vil, tanken virker mig absurd, jeg vil slet ikke. Nu har jeg levet 85 år, og hver eneste dag har jeg stået op og gjort mit allerbedste. Mm. Og det, jeg kan se, hvor lidt det er. Ja. Så det vil jeg ikke have gentaget. Mm. Så nu vil jeg gerne have, at vi vender bøtten en gang, og hvis jeg skal opstå, så skal det være som noget fuldstændig anderledes. Men så lad os blive ved det der med genopstandelsen, fordi her er der et billede fra Ringkøbing, som er meget bevægende. Ja, det synes jeg også. Prøv lige at beskrive det. Det synes jeg er, det er måske et af de billeder, jeg holder allermest af, dem du har malet. Det var det der billede, det var en bestilling. Ringkøbing skulle have et billede, et nyt billede der, og de ville gerne have en opstandelse. Eller ville de nu også det? Det tror jeg ikke, de ville, fordi jeg fik breve fra dem, at de ville ikke have noget med figurer på. De ville have den tomme grav. Mm. Okay. Det var, hvad de ville have. Nå. Det var bestillingen. Ja. Ja. Men den tomme grav, det synes jeg nok er lidt, jeg malede den tomme grav. Det lignede et kvart rugbrød, fordi jeg fik perspektiv forkert på den. Ja. Men så skete der det der rædselsvækkende, at min datter gik hen og døde. Men jeg vil ikke sige, det er ikke direkte tilskyndet af det, men det var mens jeg malede det der. Jeg var allerede godt i gang med det billede, men jeg lavede det færdigt, kan man sige, gennem tårer. Ja. Fordi hun blev narkoman og døde. Jeg fik pludselig en telefonringning. Den, som man har ventet på så længe, ikke? Når man har en datter, der er narkoman, så for hele tiden så venter man, den telefon skal ringe, der er sket et eller andet. Og så jeg lige, det var under den der. Og så ser jeg også på en måde hende. Hun ville altså have det der paradis, som hun opfattede, fordi vi fik hende afvendet. Hun kom ned til os, og vi fik hende afvendet. Sådan men det var en frygtelig proces. Altså. Ja. Det er virkelig at afvende en narkoman. Det er bestemt ikke lidt. Hvad vil jeg sige med det? Jo, hun forklarede mig, at jeg kunne slet ikke forstå, hvad hun fik ud af det der narko. Hun sagde, at det var simpelthen en helt anden verden. Det var vidunderligt. Og hun kunne slet ikke se, hvorfor vi andre var så interesserede i at leve. Hun synes, det var dødsenskedsomligt. Det er klart, det indvirker også på det, fordi hun tog så en genvej til paradiset, kan man sige. Og det døde hun så af, ikke? Så det aspekt ligger der også i det. Og så det der med at hænderne, der tager imod. Og det er en skikkelse med en lille kjole på. Også. Ja, kjole, jeg ved hvad det med kjole der, det er mange, der sådan har lagt. Ja, men det er kun fordi, jeg mangler en hvid klat der. Ja, okay. Og det lyder jo sæt. Nej, men det... Ja, der skal være en lille hvid klat der. Og hvorfor, det ved jeg ikke. Men hvis jeg bare havde lavet hende nøgen, det ville have været forkert. Ja. Der skal være en lille hvid klat der. Noget. Men der er jo i alle forhold den der fornemmelse af ømhed, der holder skikkelsen her, ikke? Jo, og hun har opgivet sig selv, ikke? Og bliver taget imod. Jeg synes, det er et smukt billede, og jeg har tit... eller ikke tit, men altså en gang imellem, og specielt da hun døde, sidder og kigger i kirken på de billeder, der var i kirken, der er ikke noget, man kan bruge til noget. Nej. Så derfor, du snakkede før om brugskunst,
jeg lavede det billede som med brugskunst. Hvis du skal sidde i en kirke, ja, altså, det er efter rationaliseringer, ja, for det, sådan var det slet ikke lavet. Nej. Men det glæder mig, at mange mennesker har fortalt mig senere, at de har siddet ved en begravelse, og at det billede gav dem fred og forståelse for, hvad der fik, og accept af livets betingelser. Ikke? Ja. Hvis det her billede nu også er Arne, altså denne her erfaring, det er jo på en måde en erfaring af noget, der er i det her billede. Ja, det kan man godt sige, men det er også, ved du hvad, det er, jeg er kommet til, hvad kalder man det, altså jeg har accepteret livets betingelser, ikke, og jeg føler selv, at alt er vel, altså jeg synes, det er helt fint, altså jeg har kæmpet imod i mange år, jeg har gjort nar af ting og sager, og specielt de der højstemte fornemmelser, dem har jeg virkelig gjort nar af. Men i dag har jeg accepteret det som, vores betingelser er lidt urimelige, altså. Men de er smukke, det er smukke, livet er smukt alligevel, selvom du har døden hængende over nakken hele tiden, og du bliver syg, og dine kære bliver gamle og grimme, og så videre. ja. Så er det smukt, livet er smukt, så det har jeg accepteret, og det accepterer jeg, og jeg siger tak for det. Så ind under det hele er der denne nåden, der holder, eller smukke, eller velsignelse. Jeg ved ikke, for det er samtidig frygtelig grusomt. Ikke? Ja, ja. Men der er det her moment, altså det er mere det, jeg egentlig, sådan, det er der også. Det er der også, ja. Ja. Det er der også, ja. Så er det hele, men der er det rigtigt nok. Der er det, du kan ro, jeg siger til dig, eller jeg siger til mig selv, du skal have tillid, altså jeg vil ikke bruge ordet tro, jeg vil sige tillid, du skal have tillid til livet. Arne Haugen Sørensen, du skriver, eller du bliver citeret i en af bøgerne her, for at sige, vi må tilbage til traditionerne, til de elementære åndelige byggeklodser, vi tænker og føler med. For at gribe livet, har du brugt kristendommens byggeklodser. Hvorfor det? Hvorfor gribe der, og ikke så mange nok, andre? Det er jo nok, fordi jeg er jo opdraget i... det er måske, fordi jeg blev medlem af FDF. Jeg er jo opdraget i et kristent samfund, og det er derfor, jeg synes, det er lidt besynderligt i dag, at man har glemt det. Altså, nu kommer muslimerne ind og gør os opmærksom på det. Ja. Men man har fuldstændig glemt det, og man vil ikke være ved det. Man vil ikke være ved det, det synes jeg næsten er det mest tåbelige. Altså, fordi du, i det mindste må du være ved, at du stammer fra den tradition at tænke på. Ikke? Men hvad var de spørgsmål? Jo, det var så, hvorfor du havde taget det? På en eller anden måde, så er de en del af mig. Jeg er det. Jeg kunne ikke bruge buddhismen, for eksempel. Jeg har studeret buddhisme meget, og jeg elsker buddhistisk malerkunst, for eksempel. Hvor man, og på en måde er jeg sådan en bastard, fordi jeg prøver netop på at lave buddhistisk kunst. Ikke de der tantra og sådan noget, men zen. Ja, sendkund. Det øjeblik, jeg forsøger at gribe. Øjeblikket, det rene øjeblik, ja. Det jeg hele tiden forsøger. Og det er jo meget, det er tværtimod kristendommen. Ikke? Kristendommen er jo noget, man bygger op og virkelig tungt og så videre. Ja. Det andet her, det er let. Og det har jeg forsøgt, og det en gang imellem lykkes det mig i billederne også at forene de der ting. Ja. Når du laver dine billeder, for eksempel af Jesus, der hænger på korset, så træder du ind i den her lange, lange tradition af mange kunstnere, der har lavet samme motiv. Ja. Men du gør motivet samtidigt med vores tid. Ja. Det er fordi, det, ja. Hvad er det denne, er det denne ikke, lethed, er denne renhed, er denne afskrælning, det gør, ja. Der også ligger i det, som gør det samtidig? Jeg har lavet et billede der til det der til Valgmenighedskirken i Aarhus. Ja. Og der har jeg en Kristus i, der hænger korsfæstet. Og ham har jeg lavet sådan, at der hvor den kommer til at hænge i kirken, der vil den
hænge lige midt i kirkerummet. Den skilte sig ud fra resten af billedet og ligesom hænge midt i kirkerummet, så de har ham lige for næsen. Ja. Og han er pisket. Han har blodige spor over hele kroppen, men han er samtidig smuk. Det har jeg haft som gammel protestant lidt svært ved, ikke? Fordi jeg er jo opdraget med Grünewald og hvad de nu hedder, alle de der forfærdelige ting. Jeg fandt ud, det er simpelthen nok den spanske påvirkning. Altså Velázquez har jo lavet nogle eventyrligt smukke kristusser, hvor han hænger på korset, ja. Og så er han alligevel smuk, sådan lige på kanten til, at man tænker, det kan ikke lade, det er for meget, det der. Og jeg synes selv, jeg har holdt det her lige på kanten. Han er smuk, fordi det er samtidig en åndelig ting. Det er ikke bare et kød, der bliver mishandlet. Der er noget åndeligt over det, noget forløsning over det også. Men i din samtid, kan jeg forestille mig, den også, jeg har ikke set den, men jeg forestiller mig, den også er ren i modsætning til nogle af de mere svulstige fremstillinger fra tidligere, ikke? Altså, der er den der sindrenhed. Ja, nemlig. Og jeg har arbejdet, og jeg har arbejdet, og jeg har knoklet med det billede, for at få det til at se ud, som om jeg lige havde smurt det op på et øjeblik. Altså, benene vender til den ene side, så de vender til den anden side, så de kommer tilbage igen, så de vender tilbage igen. Ja. Og hovedet har løftet op, han har kigget op mod himlen, han har faldet hovedet, faldet ned igen. Det har været en... Altså, jeg genoplever jo hele rejsens forløbet, ikke? Og det er jo altså en kunstners... både det er hans kunstnerløb, altså det er jo også det er en rædsel og en skønhed på samme tid og en vellyst på samme tid, ikke? Det er jo lige det er næsten flot. Den fornøjelse man får ved at male sådan nogle ting der. Ja. Anna Haugen Sørensen, kan billedet noget andet end ordet? Ja, det kan det da bestemt. Hvad er det det kan? Det kan meget mere. Jeg synes, ordet er en lille forræder. Et ord kan betyde alt muligt andet. Jeg synes, at et billede kan gå ind bag ord og bag konstruktioner, altså syntakser og hvad det hedder teknisk set, og komme ind til selve følelsen. Det skal være en revelation, siger man, ikke? Altså, at man skal... Åbenbaring. En åbenbaring. Det skal være en åbenbaring. Hver billede skal være en åbenbaring. Er sandheden, er en form, du skal føle, at det er en sandhed. Pludselig får du et blik ind i noget, som ellers er lukket for alle andre mennesker. Det er jo derfor, at kunst er så fascinerende. Øjeblikket er sandhed. Ja. Har der været en rød tråd igennem dit liv? Det, når man kigger tilbage, så kan det godt se sådan ud. Men jeg ved det ikke. Altså, jeg er lidt flov over at sætte sådan set og finde røde tråde i mit liv. Men de er der jo. Altså, man kan sige, at på en måde er jeg nok en bortløven slave, når det kommer til stykket. Altså, jeg løb bort fra mine forpligtelser. Jeg skulle have været maskinarbejder, men jeg rømte af pladsen. Og gjorde ting, som man ikke skulle. Jeg rejste til Paris, og jeg nassede mig frem, og jeg brugte alle mulige knep for at overleve. Lærte at skrive breve, hvor jeg lovede folk alt muligt. Gud var godt skrøve for, hvis de ville hjælpe mig at lave det her billede færdigt. Så jeg vil sige med det, altså der er mere en mening med det. En rød tråd. Ja, altså jeg har på en måde er mit liv en skammelig ting, også fordi jeg har undgået ansvar. Og der kommer vi tilbage til det der med skyldfølelsen, ikke? Altså jeg har undgået, alligevel har jeg levet et fuldt liv med flere kvinder, som har holdt af mig, og flere familier med masser af børn, og selvom jeg har været ansvarsløs, delvis, ikke? Jeg har ikke været totalt ansvarsløs, men jeg har kun lige se min egen næstip og min egen nærmeste, min kone og de børn, jeg tilfældigvis havde omkring mig lige det øjeblik der. Men altså det der med at betale børnepenge og alt sådan noget. Ja. Men der ligger du da nok så meget ansvar
at turde male Kristus på korset og opstandelsen og så videre. Jo, men altså, er det så? Hvad er rigtigt? Hvad er det rigtige ansvar? Ikke? Jeg føler, at jeg har påtaget mig et ansvar, der var meget større. Ja. Ja, og jeg griner lidt, når jeg siger det, fordi jeg kan godt høre, at det lyder vanvittigt. Og det kan man kun sige, når man er blevet ældgammel, ligesom ja, mig. Altså, jeg har hele tiden mit liv følt, at jeg reddede verden. Mit arbejde, jeg sad og malte de der ting, for at redde verden. Ja, og jeg havde vitterligt den, jeg troede vitterligt på det der, ikke? At det var meget vigtigt, det jeg lavede. For hele verden, for hele menneskeheden. Men det tror du stadig ikke? Eller? Jeg mener stadigvæk, det er vigtigt. Og så er det kun vigtigt på den måde, at jeg er en del af menneskeheden. Ikke? Det er ikke mig selv, jeg vil redde. Eller at det ikke hele menneskeheden. Hvis jeg bare redder mig selv, er det udmærket, så er det sådan en slags symbol for det hele. Jeg er jo ikke andet end en lille del af det. Men så, hvis jeg redder mig, det der, kan man nok sige, hvis jeg redder mig selv, redder jeg jo også en verden. Hver menneske som liv er jo vigtigt, det er det centrale. Ikke? Men når du maler Kristus på korset og rækker det frem og præsenterer det for mig, så er det jo også et ansvar. Ikke? Altså, det er dig, der laver den fremstilling, eller du har i hvert fald med til at lave fremstillingen, ikke? Af det, der skal være med til at få mit liv på plads. Ja, det er jo mit eget liv på plads, ja. Jamen, det er jo også mit, når jeg er der som betragter. Jo. Eller som kirkegænger, ikke? Jo. Jeg ved det ikke rigtigt, fordi nu er også det med museet, vi snakker om før, ikke? Mm. Der er nogle mennesker i Hvidebæk, der har gjort det utrolige, at de har fået lavet et museum til mig. Og jeg giver dem så 70 billeder, eller hvad mere. Jeg fylder hele museet med billeder. Ja. Og det giver mig en stor tilfredsstillelse. Ikke at det er et Arne Haugen Sørensen museum, men at mine billeder får lov til at leve sammen. Mit liv får lov til at få det forløb, og den sammenhæng. Mm. Jeg har hele tiden søgt, ikke, fordi man maler et billede og det næste billede, men det er for at få en sammenhæng i det. Og det kan man altså få i dernede. Og jeg overgiver det, så kommer der igen de her religiøse vendinger. Jeg tilbyder, jeg giver det tilbage, kan man så sige. Jeg giver mit liv tilbage, værsgo. Det er mit liv, og det er den røde tråd for pokker, men samtidig er jeg jo en flygtning, som har løbet væk fra, jeg kunne ikke drømme om at bo i Hvidebæk, jeg ville ikke kunne holde ud i 14 dage, vel? Du skal på vandring. Ja, jeg skal på vandre, men jeg har jo stadigvæk boet 35 år i Spanien. Det er jo ikke nogen, kan man sige, det er en gåsegang, kan man så sige, men mit liv har været en vandre. Jeg har løbet, men det er derfor, jeg siger flygtning. Jeg har flygtet fra de der forpligtelser, de der meninger også. Jeg har også flygtet fra meningerne, for da jeg forlod Danmark i 81, så var der også meningerne. Jeg kunne ikke holde ud at være der. Jeg var ved at blive kvalt. Den der munkemarxisme, der rådede, og hvordan man blev udsat for deres kolossal dumhed, som blev præsenteret som den ultimative sandhed. Ikke? Jeg kunne ikke få luft. Så du flygtede? Ja, og så kom jeg til Spanien, hvor netop hvor du har en tradition. Det var smukt at se. Jeg må indrømme, at jeg er ikke blevet katolik af det, men jeg forstår katolik. Jeg synes, det er smukt, at de... jeg havde den store oplevelse, som også gruopvækkende oplevelse, at det store billede, jeg fortalte om før til Valgmenighedskirken, det viste jeg i en lille landsby, eller i en landsby, en lille by, i Andalusien, i et museum. Og så havde de inviteret nogle saeta-sanger. Ved du, hvad det er? Nej. Det er på påskenat. Altså, hvor i et bælmørke. Ja. Og hvor Jesus skal genopstå. Jesus er død og alt det der. Der står der nogle mennesker og synger. Det er som regel
en voldsom stemme, og det er fuldstændig nøgen, fuldstændig forfærdeligt. De opfinder, hvad de skal sige. Jesus lider, min mor græder, og altså helt, altså noget, som vi andre i Danmark overhovedet ikke kunne finde på. Så nøgent er det, og så tårerne sprøjter ud af dem. Det gør det også på mig, nu når jeg taler på ham det. Det var rystende. Det var nærværende. Altså, påsken dernede var nærværende. På en måde, som man overhovedet ikke kan gøre sig begreb om her. Jeg stod og glod på mit eget billede, mens de sang det der. Jeg tænkte, tak skal du have, det mangler da ret meget, det billede der. Det er ikke nær godt nok. Altså, der ville Valmenighedskirken have givet mig ret. Jeg tror nok, at de måske ville have følt med de der Saeta-sanger. Jeg prøvede på at få dem med op. Bare for at vise Danmark, hvordan det kunne være. Men det var de åbenbart ikke interesseret i. Men jeg sad og tænkte på, da jeg kiggede på billedet, at det der, det skal have meget mere hen. Altså, så opdagede jeg, at jeg kom ud af et sidespor. Det der forfærdelige spanske, katolske sidespor, hvor med tårer i øjnene, falder ned, og blodet, der vælter og alt sådan noget. Det skulle den have for. Så hvad vil jeg sige med det? Jo, selvom det der var grænseoverskridende, og jeg følte faktisk, for at være helt ærlig, så følte jeg det som en slags fælles onani, mental onani, med mit billede som model. Ja. Og det var jo lidt chokerende. Ja. Ja. Men sådan har jeg også oplevet det. Altså. Hvis nu du skulle tage én ting, et råd, eller én ting, du ligesom ville sige til fremtiden. Hvad skulle det så være? Altså et godt råd, en ting på baggrund af det liv, du har levet. Jeg tror, det er nogenlunde det samme, fordi det er, at du skal have tro på dig selv, men at du kan kunne, det er jo ikke på dig selv. Du skal have tro på en tro, kan man sige, ikke? Ja. Og så er det, vi vender tilbage til dit program, der hedder Mennesker og Tro. Mennesker og Tro. Så det er på den måde, at du skal læne dig op af noget, som andre mennesker har tænkt før dig, og noget, som du respekterer og bygge videre på. Og ikke smide noget væk. Lad være med at smide det væk. Det, man har sådan en, man har en tendens til at sige, når noget går galt, det ud med det. Vi tager, og så specielt i vores dage, hvor man køber bare noget nyt, og ingenting har nogen sådan rigtig værdi. Vel? Arne Haugen Sørensen, tak fordi du kom på besøg i Skurvognen. Vi glæder os til, at museet åbner. Herfra er det Anders Laugesen, der siger tak for nu og på genhør i næste uge. Selv tak.